Hej Diotter, og velkommen til en ny video. Hvis jeg virker lidt træt i dag, så er det fordi, jeg lige har bestedet et bjerg. Simpelthen. Intet mindre. Men vi har tænkt os at lave en Q&A i dag, fordi der er mange af jer, der stiller spørgsmål konstant. Og derfor skal vi se, om vi kan prøve at svare på nogle af dem. Og vi skal bare i gang med... Vi bliver spurgt om, hvor mange fodboldkampe vi cirka ser om ugen. Og det er meget forskelligt. Ja. Det kommer an på, hvor mange der er. Ja. Vi har den indiske liga, vi har den norske liga, vi har Serie C i Italien. Ej, det er sgu meget forskelligt. Ja. Hvis jeg har været ude til fodbold, og når jeg så kommer hjem, så har jeg fået det meste tømmermænd, og så ser jeg ikke så meget fodbold. Nej. Det kan min hjerne ikke kapere. Jeg kommer også meget på, hvad for nogle kampe det er. Altså, jeg så 6 kampe i går, ikke? Det synes jeg var lige rigeligt. Jeg har ikke set nogen kampe i dag, og så var der ikke nogen kampe før det. Dagen før det. Så det er meget op og ned. Ja, det svinger. Det kan gå alt fra 1 til 20 kampe. Ja. Og så blev vi spurgt om, hvorfor vi går så meget op i fodbold, som vi gør. Om der er nogen historie bag. Min historie, det er bare, at min far har godt lide fodbold. Og nu bliver det meget sentimentalt. Min far har godt lide fodbold, og han var ikke så meget hjemme. Fordi at han er chef for et stort firma nede på Fyn. Og så når han var hjemme, så ville jeg gerne have noget, han gik op i. Som jeg ligesom kunne snakke med mig om, og det var så fodbold. Så det er derfor, jeg godt kan lide fodbold. Ja. Altså, jeg kommer fra en fodboldfamilie. Vi alle sammen spiller fodbold og går meget... Altid går op i fodbold. Så jeg tror, efter jeg stoppede, og specielt efter vi begyndte på det her, så tror jeg bare, det er vokset på mig. Det blev spændende lige pludselig igen. Ja. Efter at være lidt kedeligt nogle år. Helt sikkert. Ja. Lige imellem, så kan vi sige, at vi finder en vinder af den her trøje her i slutningen af videoen, så blev hængende. Det kan være det dig. Det bliver sindssygt. Og så blev vi spurgt til, hvad vi synes om hele Eriksen-situationen. Om vi tror, han forlænger, eller om vi tror, han skifter. Og hvis ja, hvorhen? Altså, jeg tror ikke, han har niveau til hverken Real eller Barcelona. Det er jo bare min holdning. Det kan godt være, at han ligesom bygger på. Jeg troede heller ikke, han havde niveau til Tottenham dengang. Og det har han jo vist, at det har han i den grad. 100%. Så det kan godt være, at han bare tager niveauet højere op, når han spiller for en klub som Real eller Barcelona. Men... jeg ved ikke, jeg håber ikke for hans skyld, at han skifter. Jeg håber, han bliver en klublegende i Tottenham. Mm. Altså, jeg har det meget underligt med det. Fordi ja, enten så bliver han, eller så skal han skifte noget større. Og det eneste sådan umiddelbart er større, som har brug for ham, det er Real eller Barcelona. Barcelona tror jeg ikke på det. De har fået Frenkie de Jong og har Messi selvfølgelig. Så det bliver underligt. Og jeg synes ikke, hans ego er stort nok til Real Madrid. Han vil bare blive, jeg tror virkelig, han vil blive begravet og slet ikke kunne spille ordentlig fodbold i en klub som Real Madrid. Han skal ikke ryge til italiensk fodbold for den sags skyld heller. Nej, jeg tror ikke, han er en galaktiker nok. Nej. Altså, han er en kæmpe spiller. Jeg tror, han er på årets hold igen i år. Og... ja, det var han i Premier League. Altså, han er jo en stor spiller, men han er bare ikke en franchise-player. Han er ikke ligesom Pogba, som der hele tiden skal høres. Eller Neymar, som der hele tiden skal høres. Han er en meget ydmyg fyr. Sydfyn. Eller ikke Sydfyn. Fyn. Bare Fyn. Middelfart. Det er sgu ikke Sydfyn. Nej. Så han er meget stille og rolig. Og derfor så tror jeg heller ikke, Real Madrid det er det rigtige sted. Men der har jo også været snakke om... Ja. Og den kunne jeg bedre se, men... Ja, det er et step up lige nu. Nej, men det er nemlig det. Jeg vil ikke sige, det var et step up. Måske på lønstigen. Men, ja, det ville jeg kunne huske. Jeg ville få 3 gange så meget, som jeg ville få. Men ja, umiddelbart ville jeg også sige United. Altså måske bare... Det ved jeg ikke, om det kunne være noget. Det er bare en tanke, jeg selv har haft. Der er ikke nogen rygter overhovedet. Nej. De mister på spillere nu her kunne nok godt bruge en spiller som ham. Med at spille styrene. Jeg tror næsten, han er for gammel. Tror du det? Ja, de vil gerne reboot. Nede i Tyskland. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er helt rigtigt. Mads Dybdal spørger... god gamle Dybdal. Han spørger, hvem vi tror, der bliver de 3 største profiler i det her transfervindue, altså som skifter. Okay. Jeg siger Pogba. Ja. Pogba. Pogba skifter højst sandsynligt, og ja. Griezmann. Mm-hmm. Og Dybala. Dybala som 3'er. Jeg tror, det er G. Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg kunne ikke... Men er han en profil med? Ja, det er jo så et spørgsmål. Det er hvem man spørger. Jeg synes jo stadig, at han er top 3 over de bedste målmanden i verden. Ikke lige til slutpladsen, men kun, ellers... Kun for at drille dig. Ja, det kunne næsten godt være noget. Jeg tror, jeg siger det, men Dybala også kunne have sagtens være. Men jeg har lidt andet problem med, at han nok rører til United. Hvad, vil du gerne til United? Eller det kan jeg egentlig godt forstå. Jo, han er en god fodboldspiller, men vil han dø for den her klub? Vil han have blod på trøjen? Nej, det vil han ikke. Og det er det, United skal bruge lige nu. Men det er der ikke nogen, der vil for United mere. Nej, præcis. Men det er jo det, sådan nogle spillere, man skal ud og hente.
Og den eneste grund til, at han skulle ryge til United, det er, fordi han spiller godt sammen med Pogba. Og hvis Pogba alligevel på vej væk, så synes jeg, det er helt hul i ordet. Ja. Jo, eller en Icardi. Nu har jeg lige set, hvis I ikke har set den forresten, jeg har lavet nogle videoer fra, da jeg var i Italien, og se fodbold, en masse fodbold. Og der er en masse fede giveaways, og vi har også i Holland, og får en trøje dernede, hvor en Ajax-spiller, Victor Jensen, han skrev under på den. Mm-hmm. Vi fik en autograf på en Fiorentina-trøje, så hop ind og se alle de der videoer der. Der er det ikke kortet. Ja, alle steder, og til slut i videoen, og ja, fuldstændig vanvittigt mange kors overalt. Men der ser man også i den video fra Inter, at de buer simpelthen deres tidligere kaptajn Icardi ud. Og jeg ved ikke, om jeg vil kalde ham en kæmpe profil, men... En kæmpe personlighed i hvert fald. En kæmpe personlighed, og han har sgu scoret mange mål i italiensk fodbold, så han kunne godt være en boble ja. Til en top 3. Det kunne han sagtens, og jeg er også ret sikker på, at han ryger. Ja, det er en eller på den anden punkt. Jeg håber jeg sgu. Ja. Så blev vi spurgt om, hvor vi tror, at Hazard var her, hvis han nu var nogen steder her. Det er da allerede. Ja, det tænker jeg også umiddelbart. Ja, jeg tror, det eneste, der skulle holde ham tilbage lige nu, det skulle være både Rudolf Cech, Ruben og Hudson Odoi er begge to blevet skadet langvejt. Så hvis de mister Hazard, og de to er ude i lang tid, så ser jeg ikke Chelsea have nogen chance overhovedet. Så jeg tror, hvis Chelsea er klar til at smide lidt mange flere lønkroner på banen, så tror jeg godt, han kunne finde på at blive. Det tror jeg sgu ikke. Det tror du ikke? Nej, jeg tror, han smutter. Ja, han har også sagt, at han har fundet ud af, hvad en fremtid skal bringe. Ja, ja, der går også mange videoer rundt med folk, der møder ham i lyskryds, og ja. Så siger de, stay in Chelsea, og så ryster han på hovedet og kører ja. Videre. Og jeg tror også, han smutter til Real, og det ser jeg også med et bedre match end en Eriksen. Jeg ved godt, de er ikke samme type spiller, men altså, hvor mange penge kan de bruge Real? Altså, hvis de også skal have pokken, og de skal have Hazard... Ja, de har også lige hentet Luka Jovic, ja, mere eller mindre. Det er selvfølgelig ikke helt officielt endnu. Så jeg tror, at Hazard kommer til Real. Ja. Hvad synes du om det med Luka Jovic? Ja, det er lidt nederen, når jeg købte en trøje med ham, ikke? Fordi jeg regnede, at han skulle til Barcelona og erstatte Suárez på lang sigt. Ja. Men jeg ved ikke, nu håber jeg bare, at han bliver et drop, ikke? Ja, selvfølgelig. Fordi, altså, 60 mil for en spiller. Jeg synes fandme, det er billigt. Ja, det er jo... Han er ung. Jamen, han har haft én god sæson. Altså, han var ikke engang god nok til Benficas B-hold. Nej, det kan man selvfølgelig sige. Og så har han haft én god sæson, og jeg tror, det var det, der skræmte Barcelona for ikke bare at købe ham. Men det kan jo være, at de laver en Griezmann. Barcelona de i sin tid, der prøvede de på at købe Griezmann, men Griezmann ville ikke til Barcelona, fordi at han skulle have været inde over B-holdet, inden han kunne komme op på førsteholdet. Og jeg kunne forestille mig, at det er lidt samme ting her, at de ville ikke købe en spiller, som de ikke så som starter til 60 millioner, og det kan jeg også godt forstå. Det kan jeg sagtens forstå. Så det kan være rigtig lort, eller det kan være rigtig godt. Det kan jo være, det et drop. Ja, men, en god handel for Frankfurt. Ja, for helvede. Køber ham til 7 millioner, sælger ham til 60, ja. 3 uger senere. Og det er penge, de får brug for. Fordi, ja, 100%. Men det snakker vi om i runden, der gik ja. Lige om lidt. Ja. Hvem skal Barcelona så hente i stedet for, som er en god aftager? Der er snakket om det Charleston fra Everton. Der er snakket om Luka Jovic og Griezmann også, for den sags skyld. Ja, og ja, med Griezmann, der har det også lidt ambivalent. Det er, hvis ikke han har lavet den her dokumentar sidste år, og fået alle i Barcelona til at tro, at han vil komme til Barcelona, og så laver han en dokumentar, bum. Han kommer ikke alligevel. Mm. Han vil blive i Atletico. Så igen i år. Så han bare sådan, så har han været ude og sige, at nu gider jeg ikke være i Atletico mere. Det var også bare sådan fucking random. Ja. Og Barcelona-spillerne lige stod klar med åbne arme til at tage ham ind sidste år. Og jeg, altså nu har jeg læst rigtig meget op på Barcelona. Og der er rigtig mange i omklædningsrummet, der ikke gider have ham. På grund af det. Fordi de stod klar sidste sommer, og så fucker han dem op med den her dokumentar. Og de gider bare ikke ud i en fadese igen. Og de gider ikke have en... så stor drama queen i klubben. Men som spiller, som fodboldspiller, så vil han være fantastisk. Og vil være det, hvis indtil gerne have ham. Mm. Og det kan jeg også godt forstå. Ja, han er en fin fodboldspiller. Kan lære en kugle. Men personligt selv, så kan jeg jo godt lide Richarlison. Mm. Synes han er en fræk fodboldspiller. Det er han også. Jeg ved bare ikke, om han er niveau til det endnu. Nej, nej. Jeg ser ham som dårligere end Luka Jovic. Men der står også, der går rigtig om, at Inter vil købe ham. Bytte ham plus penge. João Mario. Til Everton, og så får de Richarlison. Og det synes jeg bliver fedt. Det vil også, det vil være nice. Men igen, altså det er jo bare rygter. Man ved det ikke. Der er så mange af dem, mand. Ja, og hvis grisen kommer, så er jeg glad. Men jeg vil hellere have en Mbappé. Ja. Ja, det kan jeg. Du spurgte, hvem jeg vil have. Så... Ja, det kan jeg godt forstå. Så bliver du nødt til at sige det. Ja, du forstår godt. By the way, du kan bare sidde og kigge på og finde spørgsmål, Jens.
Tusind tak for 10.000 subscribers her og 7.000 følgere på Instagram. Hvis I ikke allerede følger os på Instagram, så hop lige ind og smid et follow. Og hvis I ikke subscriber her, så stop, fordi det er fodbold. Fodbold, og der er masser af det. Og vi lover jer, at der kommer en masse fede videoer her hen over sommeren også. Selvom vi ikke kommer ud og ser så meget fodbold, så skal vi nok prøve at finde på noget fedt. Og I kan jo skrive ned i kommentarfeltet, hvis I har en god idé til, hvad vi kunne filme. Så var det åbenlyst spørgsmål. Hvem vinder Champions League-finalen? Jeg håber virkelig meget, Tottenham vinder. Jeg er enig. Selvfølgelig er jeg enig. men jeg tror, der vinder. Der tror jeg, det bliver Liverpool. Ja, det er jeg selvfølgelig. Men ja, jeg håber Tottenham, fordi no hard feelings til alle jer Liverpool-fans, der sidder derude. Men I er kvalmende at høre på. Lad os nu bare være ærlige, ikke? Det har jeg sagt sidste mange år, så det er ikke noget nyt. Men altså, det er sgu sådan, jeg har det, og no hard feelings til dig, United-fans. I begynder at gøre det samme, det der med, at nu begynder man at snakke om historie. Og jeg tror bare, hvis Liverpool de kommer til at vinde Champions League, så man, det bliver utåligt at høre på. For det var jo præcis derfor, jeg ikke ville have, at Liverpool skulle vinde Premier League. Ja. Det var den eneste grund, fordi altså, Liverpool er et godt hold, og det ville være fortjent, hvis de vandt. Ja, ja. Men jeg vil ikke kunne holde ud at høre på folk. Jeg kender for mange Liverpool-fans, så jeg ville kunne holde ud at leve min hverdag. Det er også det, efter Barcelona-kampen, altså, jeg sidder efter kampen, selvfølgelig så jubler jeg, og jeg bliver glad, og så bagefter, så siger jeg, undskyld Liverpool-fans, jeg synes faktisk, de spillede en bedre kamp, og det mener jeg. Så næste kamp, så er de bare, altså der er bare ingen af dem, der har en god winning spirit. Jeg kan godt forstå, at man i momentet er sådan, ja, selvfølgelig, det vil man bomber. Ja, ja, præcis, man skal være på top og sådan noget. Men så bagefter, så rolig nu. Så tager vi lige ned igen og sportsmanship. Men det findes vist ikke i Nordengland, det tror jeg ikke. Ej, jeg håber sgu på Tottenham. Også fordi jeg har set rigtig meget Tottenham de sidste par år sammen med Mads. Du har også set dem to gange. Jeg har også set dem en enkelt gang, ikke? I Champions League. Jeg tror, jeg Champions League har du set dem to gange. Ja, Champions League to gange i år. True. Men, det er vildt, hvis de går ind. Ja, ja, 100%. Har jeg kun set dem to gange? Ja, i Champions League. Dortmund, Ajax og tre gange City. Ja. Det er ligesom du også med til Dortmund. Jeg har set meget Tottenham egentlig. Ja. Jeg tror, det ligger i mit hold endnu, men det er det sgu ikke. Nej. Så kan vi tage den videre. Det er ikke et spørgsmål fra Q&A'en, men hvem skal Tottenham hente, hvis de skal ende som en top 2 klub eller vinde Premier League næste år? Det er bare, altså, hvem du lige hurtigt tænker. Ja. De har ikke hentet spillere de to sidste transfervinduer, og den første klub nogensinde i Premier League historie til at gøre det. Og ja. Så går de ud over en Champions League final og slutter, de er nu slutter tre, jeg er ret sikker på, ikke? 3 eller 4, det ligger jeg ikke helt i huske. Men de skal i hvert fald spille Champions League igen i næste sæson. Jeg tror ikke Tottenham kan hente nogen, som der gør, at de kommer over City og Liverpool. Nej, det tror jeg så heller ikke. Jeg tror ikke, der er nogen hold i England, der kan hente noget, der gør, medmindre de heller helt holdt. Nej, det er det. Nej, det kunne godt finde på det. Ja, de har penge til det bare. Men jeg synes, de skal hente nogle af Ajax' spillere. Der er rigtig mange dygtige spillere i Ajax. Van der Beek. Mm-hmm. Kunne være fedt at se i Tottenham. Ja. Men ellers, Hakim Ziyech kunne også være fed. Ja, han skulle være billig. Han skulle gå for 20 millioner euro lige nu. Er det ikke 25? Okay, 25, jeg læste som 20. Men det er i hvert fald virkelig billigt i forhold til mange andre. Ja, i forhold til hvor god han er. Ja. Men de to spillere kunne godt se i Tottenham. Netop fordi de er ikke de dyreste spillere, men de har kvalitet. Og de har det, der går på mod, som du siger, United har brug for. Ja, det er jo det. Det er det, som de fleste engelske klubber mangler lige nu. De mangler nogen, der vil have blod på trøjen for dem, ikke? Ja, ja, ja. Jeg ser det som, at de... Altså, selvfølgelig er det vigtigt, hvem de hænder ind. Jeg ser det lige så vigtigt, som hvem de smider ud. Begge backs for min skyld. Og jeg må godt smutte både Trippier og Danny Rose. Ja. Så skal de have styrket den centrale midt. Man skal ikke køre på, at det er Eriksen, der har en god kamp. Eller Sissoko eller Wanyama. Og så skal man have en backup angriber til, når Harry Kane er der skadet, eller han ikke krammer dagen. Jeg synes det går bedst, når han er skadet. Ja, det gør den ene kamp, og så den anden kamp, så spiller de virkelig dårligt, ikke? Hvad? Altså, de kampe, jeg har set... Du så dem ikke spille mod Bournemouth, kan jeg så regne ud, hvor de var 9 mod 11. Nej. Og ved at blive kørt over, det er heldigt, at... Eller det er ikke ved at blive kørt over, det er heldigt, at de ikke bliver kørt mere over. Ja. Nej, men jeg ved ikke... De skal nok også have en ny midterforsvar. Fordi der ryger jo også en nu her. Men ja, det er sgu svært. Men jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til at rocke ved... Men der er Liverpool, at de bliver fuldstændig udraderet af de helt store klubber. Mm. Og undskyld, at jeg siger de helt store klubber, men Real og Barcelona og
Juventus, Bayern City. Bayern City, ja. De kunne alle sammen godt lokke nogen af Liverpools spillere væk med en meget større lønpakke, hvis det var. Og det er jo stadigvæk et job. Det snakker vi også med Victor Jensen om nede i Ajax. Det hører I selvfølgelig ikke den her gang. Vi kommer til at lave et portræt af ham på et tidspunkt. Men det er stadigvæk et job. Så for eksempel, selvom Victor han sagde til mig, det ved jeg ikke, hvad man siger. Jo, selvom Victor han sagde til mig, at han var fan af én klub, så hvis deres rivaler, de kunne give ham 500.000 mere om ugen, så ville han vælge dem, fordi det er stadigvæk et job, det er stadigvæk hårdt, og man er langt væk fra sin familie, og sådan, altså der skal være et eller andet. Så det er jo sådan et, altså lige nu, der virker til, at alle Liverpool-spillere, de vil dø for Jürgen Klopp. Men igen, hvis pengene er store nok, så tror jeg godt, de kunne smutte. Og det kunne gøre det eneste, der kunne gøre, at Liverpool de ikke er en top 2 klub næste år. Og så lige en sjov ting, det du siger med Victor. Stirling var United-fan, da han var lille. Og nu er han efterhånden ved at være en forholdsvis stor legende i City, tror jeg. Ja, han har spillet i Liverpool. Altså, det er det der med, altså det handler også om, hvem der gider have en, hvem der kan bruge en. Præcis. Så ja, det er sgu svært at sige. Men jeg tror ikke, der er nogen rocker ved Liverpool og City. I hvert fald ikke City. Og det var det, jeg sagde. Hvis Liverpool lige bliver kommet til at sælge ud, så... Jeg tror, der er større sang for at City sælger ud, end Liverpool sælger ud. Jamen, så siger de, køber bare nogen, der er lige så gode. Eller ja, det er så rent nok. Men jeg tror 100 på, at City kommer til at miste flere spillere i år, end Liverpool gør. Ja, men det er jo også bare, at det skal være en god spiller, der ryger. Lad os sige... Salah eller Mané. Eller Van Dijk. Ja. Eller Andy Robertson. Altså, der er jo mange, som der er... Det der er godt ved Liverpool, det er, hele holdet er godt. Ja, de gør hinanden gode. Ja, de spiller alle sammen for hinanden. Ja. Og det så man også mod Barcelona i anden kamp, hvor altså, bare fucking Trent, der han laver det der, var det 4 mål? Ja, på Jørgensberg. Ja, ja, ja. Altså, Origi, han ved jo, okay, Trent, han ser det her. Mm. Og i Barcelona, de står bare og sover, alle sammen. Så det er sådan lidt, altså, de spiller fandme bare for hinanden, og det er fedt. Det er også derfor, jeg tror, hvis der er en, jeg ved godt, nu er der mange bænkspillere med i de kampe der, og der er nogen, der er skadet. Men hvis der er en, der smutter de helt store kanoner, så tror jeg godt, korthuset det kunne falde. Det tror jeg også, du har ret i, 100%. Jeg tænker jo bare, det var det. Det var det. Det var også en lang snak. Og kæft, jeg ramblede meget. Men ja, tusind tak, fordi I så med. Og igen, tusind tak for 10.000 subs. Tusind tak for 7.000 followers på Instagrams. Hold øje derinde, fordi det kan være, der kommer en 10K giveaway derinde. Muligvis. Fordi det er lidt nemmere, synes jeg. Og vi vil også gerne have meget om 10K derinde. Så hold øje med Instagram. Følg Instagram. Det var for sindssygt. Står det her, hvor der er link i beskrivelsen. Yes, og vinderen af den her super lækre Hamburg, tror jeg. Det er Mikkel Armstrong. Armstrong. I hvert fald, tillykke Mikkel. Ja, og tak fordi du ser med, og tak fordi at du følger med, og tillykke med den her.